Jeg skal bestemme et ukendt alkohol, som vi får udleveret i timen, og jeg er i gruppe med Julie, Amalie, Victor, Robbie, Lukas, og vi har fået udleveret alkohol nummer 2. I vores forsøg skal vi være opmærksom på forskellige ting, blandt andet oxidationsforsøget, hvor vi skal være opmærksom på brandfare, og derudover skal vi også være opmærksom på vores affaldshåndtering. Vi må undgå kontakt med væskerne, da de kan forårsage hudirritationer og øjenproblemer. Desuden så bærer vi beskyttelse for at undgå denne kontakt. Med vores 2,4 dinitrofenylhydrazin, der er der stor eksplosionsfare, og vi skal også undgå kontakt i det her forsøg. Og derudover også affaldshåndtering, som også er vigtigt, når vi håndterer fældingsopløsningerne. Udover affaldshåndtering her, så skal vi også undgå kontakt. Først bestemmer vi kogepunkt for vores alkohol, og det gør vi ved at tilføje alkoholen til et duran-reagensglas og placere så vores termometer sådan 2 cm over væskens overflade. Og vi placerer duran-reagensglas i et stativ under eller over en bunsenbrænder. Og så opvarmer vi glasset forsigtigt, så det ikke stødkoger. Og når den begynder at koge, så venter vi ligesom til, at vi når en maksimal temperatur. Og vi lader den lige koge lidt ekstra, for at være sikker på, at den her maksimale temperatur er opnået. Og i vores forsøg, så ligger den på 77,3 grader. Bagefter så tester vi opløselighed i vand, og vi blander så 2 lige store mængder af alkohol og vand, omkring 5 ml af hver af dem. Og så ryster vi det reagensglas, vi har blandet dem i, indtil vi kan se, om de opløses eller ej. I vores forsøg kan vi så se, at de blander sig fuldstændigt, hvilket må betyde, at vores alkohol er opløselig i vand. Og i det, at vi ved, at vand er polært, så må vores alkohol selvfølgelig også være det, da de ellers ikke vil kunne opløses i hinanden. Så bestemmer vi vores densitet ved at placere vores bæreglas på en vægt, og så overfører vi ved hjælp af en glaspipette og en pipettebold 10 ml alkohol til bæreglasset. Så afvejer vi de her 10 ml, og det gør vi så af 3 omgange, for at være sikre på, at vi får målt den rigtige densitet. Og ved den første afvejning, der fik vi 8,03 gram, og det gør vi også ved en anden afvejning, mens med den tredje, der fik vi 8,04 gram. Så udfører vi vores oxidation, og der hælder vi kaliumpermanganat og svovlsyre i et duran-reagensglas, og så tilsætter vi så pimsten heri, og så placerer vi en prop i udmundingen af reagensglasset med et bøjet glasrør i. Og den anden ende af det her rør, den tilføjer vi til et andet reagensglas, som står nede i et bæreglas med koldt vand. Og så skal vi så til at varme vores duran-reagensglas op. Men først så godkender vi lige opstillingen med læreren, og så tilsætter vi så vores udleverede alkohol til duran-glasset. Og nu opvarmer vi så ved hjælp af vores bunsenbrænder glasset forsigtigt, så vi heller ikke får de her stødkogning. I starten så skal der helst ikke komme noget af væsken, der bliver destilleret over i det andet reagensglas, først efter nogle minutter, hvor vi så opvarmer væsken kraftigere, så vi får sådan cirka nogle milliliter af væsken over i det andet reagensglas. Væsken i det store duranglas, det startede med at være lilat, ligesom vi for eksempel ser ved kaliumpermanganat. Men efter vi så tilsætter væsken, så får den sådan en rødbrun farve med et lille sådan metallag oppe i toppen. Og efter vores opvarmning med bunsenbrænderen, så bliver vores væske sådan gennemsigtig med et meget kraftigt brunt bundfald.
Og når vi så tilsætter den her alkohol, så bliver væsken helt varm, som vi kan mærke igennem reagensglasset. Og under vores opvarmning med Bunsenbrænderen, der ser vi, at der hurtigt skabes kondens, og så det her metallag, som jeg lige nævnte. Det er vigtigt for oxidationen, at vi af alkoholen destillerer oxidationsproduktet fra reaktionsblandingen hurtigt, fordi ellers så vil det så gå over og reagere videre fra vores aldehyd til carboxylsyre, som jeg også lige vil vise. Og der kan vi så se, at vi har den primære alkohol, som oxideres videre til et aldehyd, og den her aldehyd kan så oxideres videre til carboxylsyre. Og hvis vi derimod havde en sekundær alkohol, så oxideres den kun videre til en keton. Og hvis vi så havde tertiær alkohol, så er det slet ikke muligt at oxidere det. Og det kan vi så bruge til at bestemme vores alkohol senere i forsøget. Så tester vi vores alkohol med vores 2,4 dinitrofenylhydrazin, hvor vi blander de her to væsker. Og både vores destillat tager vi så kun 2 dråber af, hvor vi så tager 5 dråber 2,4 dinitrofenylhydrazin. Så sørger vi for at ryste, og så kan vi så se et hurtigt farveskift fra den her helt klare gule væske til mere sådan mørkegul væske, som så er det her bundfald, vi har skabt. Vi laver desuden også et forsøg med vores felingopløsninger, og her blander vi 4 ml hver felingopløsning i duranglas, og så tilfører vi så resten af destillatet, og her er det så vigtigt, at vi egentlig har ret meget destillat for at få den største effekt. Og det tilføjer vi så hernede i, og så ryster vi det også godt. Så anbringer vi så vores reagensglas i et vandbad, som skal være her omkring 80 grader. Og så skal det stå der i 5-10 minutter. Og når vi så optager reagensglasset herfra, så ændres farven fra den her klare blå væske, som vi kan se på det her billede, til en sådan mørk væske med sådan rødt skær og lidt sådan grøn farve også, som kan ses hernede. Nu kan vi så bestemme vores alkohol ud fra de prøver, vi har lavet. Og så har vi fået de her forskellige resultater. Og først så vi, at vores alkohol var opløselig i vand. Og det må så skyldes, at der er de her 4 carbonatomer, eller der er mindre end de her 4 carbonatomer med hydrofobe grupper i vores alkoholmolekyler, da flere de vil ophæve en virkning af vores OH-gruppe, som er hydrofil. Og ja, ellers så vil de så ikke være opløselige i vand. Og det er jo så også den regel, vi kender fra tidligere, med hvornår et molekyle er hydrofilt eller ikke. Så kan vi så udelukke butan-2-ol og 2-metylbutan-2-ol og pentan-3-ol, da de her har mere end 4 carbonatomer i deres molekyler. Og derefter så ser vi så ved reaktionen mellem destillatet og 2,4 dinitrofenylhydrazin, at der bliver dannet et gult bundfald, hvilket så betyder, at vi har fået den her carbonylgruppe, som altså både indgår i ketoner og aldehyder. Så det må så betyde, at vi ikke har at gøre med et tertiær alkohol. Og det kan vi så gå videre med ved at se på vores reaktion mellem destillatet og fældningsopløsningerne. Og der bliver så dannet det her røde bundfald, og det betyder så, at det ikke er en keton, men altså en aldehyde, vi har påvist. Nu kan vi så konkludere, at vi altså har at gøre med et primær alkohol, da vi tidligere så, at de primære alkoholer er de eneste, der kan oxidere videre til aldehyder. Dermed kan vi så også udelukke propan-2-ol. Nu kan vi så påvise, om det er etanol eller propan-1-ol ud fra densitet og kogepunkt. Etanols densitet er 0,789, og kogepunktet er 78,29 grader, og propan-1-ols densitet er 0,79 gram, og kogepunktet ligger så på 97,2 grader.
Da vores kogepunkt lå på omkring 77 grader, og vores densitet, den lå i princippet bedst tættest på propan-etol, men det må altså skylde nogle fejlkilder ved vægten, da de ligger rigtig, rigtig tæt på hinanden, de her to densiteter, og der er virkelig stor forskel på kogepunkterne i forhold til densiteterne, så må vi altså bestemme, at vi har at gøre med etanol, og strukturformen for etanol, det er så CH3, CH2, OH, som vi også lige kan se ude på den her tegning af strukturformlen. I vores forsøg, der har vi så nogle forskellige reaktioner. En af dem, det er reaktionen, der sker ved oxidation. Her sker en redoxreaktion, som vi kan se her, hvor vi har noget manganat, og så har vi vores alkohol. Og så kan vi så afstemme vores reaktion, og så ser vi så, at vi får dannet det her manganat, som altså det er jo så manganaten fra det her kaliummanganat, vi ser, når vi ser det her metallag. Og derudover så får vi så også afstemmer vi, så der kommer til at være 2 H+ på reaktantsiden, og så får vi så 4 vandmolekyler på vores produktside. Og vi kan altså se her, at vi går fra den her primære alkohol, og så går vi over til at få en aldehyd, som vi også ser her, hvor det går fra vores alkohol til en aldehyd. Og det var så vigtigt, at det ikke oxiderer hele vejen over til vores carboxylsyre. Ja. Så der sker der også den her reaktion med vores 2,4 dinitrofenylhydrazin, hvor vi har vores aldehyd fra oxidationen, destillatet, og så har vi så vores 2,4 dinitrofenylhydrazin, og det går så sammen her, der går de 2 vandmolekyler, som sidder heroppe på vores stof, det går sammen med vores oxygen og danner vand, og så sætter sådan resten af vores aldehyd sig på den her binding i stedet. Så vi får dannet det her nye stof, som altså danner det her bundfald, vi ser i vores forsøg. Og så har vi også en reaktion med Fehlings opløsningerne, hvor at vores aldehyd fra destillatet, det reagerer med noget kobber, og den her OH-ion. Og så får vi dannet noget carboxylsyre, og så det her dikobberoxid, og det er altså det, der ligesom giver den her røde bundfald, som vi også ser i forsøget, og så får vi desuden dannet noget vand.